En af de smukkeste byer overhovedet er byen Rovin. Katedralen Sankt Euthymia fra 1736 står højt hævet på en bakketop midt i hele byen. Den smukke barokkirke er bygget i hvid marmor, og på toppen af det 60 meter høje klokketårn troner en kobberstatue af martyren Euthymia, der er byens skytsengel. Selvfølgelig er der mange turister her i byen. Det er klart, så smuk en by, der vil der komme rigtig mange turister til. De fleste de søger selvfølgelig op på toppen til selve katedralen for at se den, og den er så sandelig også et besøg værd. Men hvis du har tid til at gå rundt i de her små gader, så kan du faktisk også komme herned i de her brostensbelagte gader, hvor der stort set ingen mennesker er. Og der er jo også meget svalt hernede, så det er meget behageligt at komme hertil. Men der er selvfølgelig også gyder, hvor der er massevis af turister og souvenirbutikker. Det er rigtig godt kan lide, når I går i de her smalle gyder, det er at kigge op, fordi så snart man kigger op, så er der bare smukke altaner, vasketøj, ledninger, der hænger på kryds og tværs af gaden, og det er rigtig charmerende. Kunstnere har for længst fundet ud af områdets gunst, så de pryder også gadebilledet. Så her i de smalle gader er der mange små hyggelige kunstbutikker. Der er også marked i byen hver eneste dag. Her kan du finde alt fra broderede forklæder til blommesnaps og dyr trøffelolie. Nede ved marinaen ligger restauranterne som perler på en snor, og det er også herfra mange af udflugterne ud på havet går. Det er altså et rigtig godt tidspunkt på dagen at tage din kæreste i hånden og tage herind til Rovin om aftenen og så se byen, mens solen går ned. Det er et meget, meget smukt syn. Der er selvfølgelig utrolig mange mennesker henne, det er klart, fordi her er simpelthen så smukt. Og måske i virkeligheden er det også nu, hvor temperaturen egentlig gør det lidt mere humant at gå rundt herinde og se byen. Men ja, du kan gøre det på mange måder. Der er masser af cocktailbarer, der er restauranter. Men du kan også bare sætte dig herned på molen med en is og sidde og nyde de smukke farver på pastelhusene over på den anden side. Der er mange måder at gøre det på. Jeg tror, uanset hvordan du vælger at se byen her om aftenen, så vil det være et smukt syn.